IPA Extreme. Det er et bunkerør. Den hedder 7000. Og den har 5 stykker. Og den kan man købe til 50 kroner. Og den kommer her. Den er igen rigtig i dag. Nummer 70, det er sort skæg i 25 batteri til 149 kroner fra Pirate. Den kommer her. Batteri, den hedder 2056, vi købte den også i går. Vi er faktisk rigtig glade for den, så derfor har vi købt rigtig mange af dem. Og den her er et 36 skud til 249, og den har nummer 21 på bestillingslisten. Den kommer her. Nummer 15 på bestillingslisten, den hedder 7002 Extreme. Det kan meget fejl, så tror jeg faktisk det er raketter. Jeg er ikke helt klar over, hvor mange raketter de har taget med den her gang, men det er en pakke med 4 i. Så lad os se, hvor mange de styrer i dag. Det kan være, det gemmer 2 til i morgen, jeg ved det ikke. Og raketterne her i den her samme pakke her, der er 4 i, de er jo max loaded, der er de her 75 gram, der må være i en raket, og de er selvfølgelig forskellige farver. Det er 349. Jeg kan se, at drengene de giver dem gas til det her, så de skyder altså alle 4, så vi får lidt på tøk i dag, kan jeg se. Det med Jørgs batteri, der har nummer 79 på bestillingslisten til 399. Det er et, hvad bliver det? Et 19 batteri i 30 mm rør. Så den kommer her. Når vi kommer op i 30 mm, så bliver skuden altså lige lidt større, end de var før i det andet batteri. Raketter igen, skal man skyde 2 af. Det er en sammenpakke, hvor der er 5 raketter i til 475 kroner. Den har nummer 100 på bestillingslisten, og jeg tror, vi skyder 2 af dem i dag. Det blæser for mig i dag. Men på farverne, de ligger altså rigtig længe, og det er det ting, der kendt for, at de er gode til at holde på farverne. Og blinkerne, de bliver ved med at blinke, de står lige med det samme. Det er et batteri igen i 30 mm rør. Et 36 batteri, der har nummer 23 på bestillingslisten, og det er et rigtig fint batteri til 699. Den kommer her.
Det er et 100-skuds batteri. Den hedder 2064. Og den har nummer 10 på bestillingslisten. Det er et batteri til 999. Den kommer her. En 112 batteri, den hedder Topa Compound batteri med 112 side til 1499. Den har nummer 97 på bestillingslisten. Det er Cool Sapphire i Compound. Det er et 100-skuds batteri til 1890, som vi kun lige sælger i dag til 1399. Så vi får 500 kroner i rabat på det her batteri. Så det er det her, vi kan tilbyde på, nummer 96. Du kan gerne komme her. Det er et Compound-batteri, der består af 4 batterier, der står i beståelsesmasse. altid lige at skyde lidt professionelle, fordi at det kan vi, og fordi vi lå det, og det synes vi har fået tilladelse til det. Så vi kan lige prøve at se nogle af vores professionelle batterier, som vi render og leger med, når vi er ude at skyde. For eksempel hvis vi er lysfestival nede i Kolding, eller andre arrangementer, bryllupper eller noget andet. Jeg tror, at drengene de har fundet et par sætter, vi skal skyde, så I kan bare starte med en af de første batterier.
Jeg tror, det er en i 40 mm rør, en, hvad det hedder, en 25 mm op. Så får jeg nok. Profilerne, de giver lidt større, kan I se. Når det bliver professionelt, så er vi ikke så ramt af, at vi skal overholde nogle vægtbegrænsninger på vores batterier. Så derfor har vi mulighed for at få lidt mere krudt i batterierne, så der er større effekter. Jeg tror også, at de har et 30 mm vinkelbatteri, de styrer for os nu her. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, det er et 120. Jamen lad os se det næste batteri. Jeg kan se knækningen, det bliver simpelthen blevet 4 år, det er fordi det går til forholdsplads, og det bliver rigtig. Jamen det er jo de her professionelle batterier, som vi render og leger med, men vi render også og leger med noget andet. Og hvis vi ikke gider rydde op, så er det bare til lige til kamp. Nej, men som professionelle, der styrer vi ikke, eller vi styrer en luftpumpe, og jeg tænker også, at vi skal styre en luftpumpe af. Og jeg tænkte Christian, at han kun var på stille, da han skulle spide af, så han kom straks ned i de store pladser, i de store bunkerbåder. Så, men jeg tror, vi starter med en 4-tommer, og så kan vi prøve at se, hvad det kommer her. Og så for eksempel de bomber her, de skal jo skydes af i nogle godkendte rør. Det er jo ikke bare legetøj. Hvis sådan en her, den ikke bliver skudt af i et rigtigt rør, så har vi jo den der store blomst til at hænge i den fylder, altså lidt, den kommer hernede. Den har cirka 4 meter på 150 meter. Så man skal lige vare sig en lille smule. Men vi har, jeg tror vi har en 6-tommer her til sidst. Og en 6-tommer, den består jo altså af et rent krudt, der bliver sendt op i luften, hvor vi har 76 gram i en normal paket. Men jeg tror, vi får 6-tommer, den kommer her. Det er sådan, vi kan se den, om den er helt om i styrene, eller hvad den gør. Så begynder vi at blive store og flotte. Jamen, det var det, vi havde